det spidste mig selv. Kom med. Det er galt, hvor trist det er. De er kommet hver for sig, de her mænd. Så nu skal vi have tid gå til en ny. Sådan der er det irriterende. Og den her brugte vi, hvor jeg givet ham sendte den her. Men det er sjovt. Sådan her er knivene. Jeg skyder den. Ja. Det er sjovt. Lisbeth. Der var der her. Kan jeg få med lyst til? Ja. Så ser hvor sort det ser ud nu. Men det var det for i dag. Så